jeg ved ikke, hvor den der musikboks er. Hvis I ikke kender os, så vil jeg anbefale, I går tilbage til, hvis I ikke har set anden episode, så vil jeg lige anbefale, I går tilbage til den og første. Og I ikke ser dem, så dræber vi jer. Ej, det dræber jeg ikke. Vi kunne bare anbefale det, hvis I ikke gør det, ja, Så vil vi blive ked af det. Ja, så ikke blive ked af det. Og I burde like de andre videoer, og ikke kan sende andre Final Fantasy videoer. Så Alle de her videoer, vi laver, de er bare så er det lime. bare så I Alle de her videoer, vi laver, de er lime, ikke? Like, mener jeg. se, ham her hedder Springtrap. What? Og se, det betyder, det så skal man gøre det der. Det er faktisk rigtig kompliceret spil. Det er rigtig svært. Ja, det er det faktisk. Ja. Det er sådan, jeg kan bruge en masse ting på det faktisk. Ja. Nej, altså, nu skal jeg altså I 4. episode, altså i næste episode, ja, så laver vi Final Fantasy. Kan du allerede? så laver vi faktisk for færdig